Man siger nogle gange, at der er økonomi i alt. Derfor kan man sige, at hvis man tager en uddannelse i økonomi, så har man et godt grundlag for at beskæftige sig med mange ting. Det giver nogle rigtig gode muligheder for at få nogle interessante job, som der typisk følger noget ansvar, men selvfølgelig også nogle indflydelser med. Det kan være virksomheder, det kan være organisationer, det kan være politisk. Et af de helt store brandpunkter eller diskussionsemner, det er jo velfærdssamfundet. Det er noget, der påvirker alle mennesker. Min personlige ambition er jo at være med til at skabe et grundlag for en politisk-demokratisk diskussion, der er baseret på god viden om, hvordan samfundet fungerer, hvordan det er skruet sammen, og hvilke udfordringer der er osv. Altså simpelthen højne informations- eller kvalitetsniveau i den debat. Der kan man sige, at det kræver gode uddannelser. Dem har vi heldigvis i Aarhus Universitet. Det kræver god forskning. Det har vi heldigvis også.